Let's see. Yeah. Oh, mia. Yeah. Siri. Yeah. Oh. Oh, hey. Yeah. Hello. Yeah. The hill er som alle. De der forskellige ting. Det hedder de alle. Arbejder du her? Nej, jeg passer gedene lidt. Men hvad spiser du? Hvad hedder de alle? Den hedder Mia. Og hvad hedder de andre? Den hedder Milo. Den er Sassy og Lily og Nuller og Sky. Sky? Ja. Sky med som en pop show.
nej. Åh, oh, Mia. Nå. Ja, ja. Ja, ja. Så er det. Så er det. Altså. Åh, Mia. Hej, Kimmo. Hvad det var godt. Ja. Ja, kom så. Kom så. Kom her. Ja. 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 Sådan der. Op til. Kom her. Sådan. Ja. Det var godt. Oh, no.